ny spændende dag i Davos. Jeg glæder mig så meget. Vi skal fokusere på, hvordan vi kan skabe noget mere værdi ved digitalisering, hvordan vi bliver rigere i Danmark, og hvordan vores danske virksomheder bliver mere konkurrencedygtige. Så det bliver en sindssygt spændende dag. Jeg glæder mig rigtig meget til den her fredag i Davos.